Okay guys, jeg ved godt, der er slet ikke en skid til at se lige nu, ikke også? Men det er altså fordi, at jeg lige kom hjem, og jeg var ude og hente mit nye objektiv her. Og af en eller anden grund, så har det fået rigtig meget fugt. Eller jeg ved ikke, om det har fået fugt, men det er i hvert fald udenfor, så hvis man ligger sådan her engang. Så hjælper det ikke så meget, men der er en eller anden grund. Det er fordi, objektivet er koldt, tror jeg, så kommer der automatisk sådan en dug på. Så i hvert fald, jeg skal til København i dag. Det er faktisk torsdag, en helt normal torsdag, og jeg skal også til skole i morgen. Jeg skal til København nu her om en times tid efter det. Eller til at være i København, cirka til klokken 21, hvor jeg så skal hjem igen. 22 stykker, så det bliver et meget kort visit i København. Men det er fordi, at jeg skal sammen med Husum op til eller stream på hans eller stream sammen med ham på hans second channel i samarbejde med Lenovo og ESL, mener jeg. Der er noget med, at man kan vinde nogle billetter, hvis man er inde på stream og sådan noget. Det kan jeg nok ikke bruge til så meget nu, hvor vloggen kommer ud, men ja, jeg vil se at komme ind til lufthavnen af, og så altså kører vi egentlig. Så jeg skal ikke lige min væg. Jeg gik sådan lidt svært blevet fjernet, men vi har Jørgen Let som peeps. Vi har Fæv. Synes det er dug der, det er helt væk. Åh, så kommer jeg til på lufthavnen. Så er jeg simpelthen kommet ud af metroen, og jeg skal hen til somewhere her på Christianshavn. Så jeg har lige tastet ind på adressen her, og så prøver lige at finde det. Nå, hvad er det? Det er fandme dumt. Så er det også sådan her, der. Der kunne lige lyde for dig. Hvor er vi henne, Husi? Vi er i København, Marker. Vi er i København. Jeg hedder mig langt væk hjemmefra. Med hvem? Det er Novo Ladon. Nå, hvor er den? Nå, der var sådan en. Sådan en computerspil. Du må ikke være i tvivl, det er en kvinde. Der står, der er en kvinde, så det er en kvinde. Whammen. Hvis I kan gå ind i kataloget her, så kan I se en browse. Der er jo ikke mere. Jo. Men nej. Boost. Til det slot, hvis I trykker på den derude. Det lyder med som helikopter. Skal vi have en chopper, der bare kommer? Okay, I skal til at starte nu derinde, og jeg skal ind om sådan et eller andet 20 minutters tid. Og Mikkel her, han skal ind om cirka 5 minutter og være ekspert. Så det er sådan op, det griner. Der kommer nogle clips ind for Husum Stream af. Det gør faktisk, at vi lige tager nogle highlights ind i bloggen her. Det kan være. Vi kan bare introducere ham. Jack Style, my man! Hvad er det her? Så man, kan vi gå nok? Var det hårdt at komme hele vejen til Aalborg? Hele vejen fra Aalborg? Det gik flyvende. Du skal huske din mic. Flyvende. Det gik flyvende. Det gik flyvende, siger. Ja, fordi du fløj. Jeg har kørt et bil hele vejen herover, mand. Du kunne bare tage. Du bare fløjet direkte over mig. Det var bare på min mark. Men hvad så? Du har en historie om en real life situation. En real life. Det var en rigtig dårlig situation her. Ja, jeg skulle til København, og der var det mit fly. Det er ligesom, det var sådan 6:20 eller sådan noget, så man skulle ligesom være der en halv time før. Det havde været også tidligt. Hvorfor skulle du op så tidligt? Det er fordi, hvis jeg skulle tage andre ting på dagen eller andre steder tidspunkt på dagen, så var det sådan 1000 kroner ekstra, jeg skulle betale. Ja, det gider man ikke. Så det gider man ikke. Men så var det så, at det var, at jeg stillede mit ur. Jeg stillede faktisk 3 alarmer til sådan 4:45, så jeg ligesom ikke glemmer det. Jeg ligesom ikke bare sove over mig. Jeg sov så over mig. Så jeg stod op. jeg tror, det var... Må jeg godt lige stoppe dig der? Ja. Hvordan kan du sove over så mange alarmer? Jamen jeg tror, fordi jeg satte en til 4:45, og så jeg satte en til 4:46, og så en til 4:47, og så fordi de ligesom bare, de løber ikke videre, de stopper bare efter 10 minutter eller andet, så jeg er sådan helt døv eller et eller andet. Okay. Men så er det så, at min far kom ind og sådan lige ruskede mig, hvad, skal du ikke snart afsted? Jeg tager din mobil op, står klokken, og den er 5:30, og jeg skulle afsted med bussen 5:41, og så var det bare, jeg fløj ud bad det, jeg skulle bare være hurtig, og så sagde min far, at det var en godt kunne køre mig. MVP. Der var det allerede MVP. MVP. Er der mere? Der er mere. Oh! Så er det betyder lufthavn, og vi kommer der sådan i god tid og sådan noget. Jeg kommer igennem security og sådan noget, så går jeg ligesom ind, og jeg tænker sådan, så skal jeg ligesom lige optage, hvad der lige er sket, og ligesom lige sige. Så står jeg ikke med kamera i hånden. Så jeg kommer i lufthavnen uden kamera. Så står jeg der, og jeg skulle have det med, og jeg skulle også optage noget over i København på mit andet kamera. Jeg havde også mit andet kamera i tasken, ja. Men det var ikke lige det rigtige. Altså det var ikke lavet til vlogging. Så det havde jeg i tasken. SD-kortet, det var i mit vlogging-kamera. Så der ringer jeg så til min far. Ja, jeg har glemt mit kamera, kan du køre hjem efter det? Så han kører så hjem efter det, finder det på bordet, tager det med, kører til lufthavnen, og så får jeg lige igennem security. Og imens den kommer igennem security der, så hører jeg lige, at de råber mit navn op i højtaleren. Så tager jeg bare kameraet og spænder ned mod gaten. Og der var faktisk ham der mand, der stod og tjekkede sikkerheden og sådan noget. Han sagde, at, eller jeg gik over og spurgte til mig, om jeg ikke lige kunne få 5 minutter, fordi min far kom med kamera. Og det sagde han, jo, men bare skynd dig. Så han var også en MVP. Så der er faktisk to MVP'er. Det der er den mest MVP story, jeg nogensinde har. Irriterende, mand. Han er voldelig irriterende. Jeg har ikke også lyst til at skyde ham. Vil du skyde ham? Skyde ham. Han er pisse irriterende. Hvad? Mig? Det er for min tur. Skal vi bare gå ham? Skal vi bare gå ham? Jeg elsker. Crew her, man. Vi flækker mig.
Jeg skal have det ret. Ja, det er mig igen. Nej, bare din hånd, din hånd. Jeg skal lige prøve at skrive med din højre hånd, okay? Ja. Hvor er det fedt, mand. Det var simpelthen Bodustin, mine damer og herrer. Jeg håber, at man kunne lide det her. Skilt, det gør du, musik. Det første, jeg har streamet sådan her, det var fedt, mand. Og jeg er mega klistret, jeg fik flødebold over det hele. Jax, du skal til at komme med mig til Randers og stream. Det kræver selvfølgelig, din far ikke lader mig køre der, men altså. Altså, jeg skal faktisk til Randers på lørdag. Hvorfor? Jeg skal bygge computer, men man kan da godt lige På lørdag? Ja. Og det kan jeg ikke. Der skal jeg være sammen med en pige. Når hende der, som en pige. Når altså, hende der, som du sådan, som du føler sådan, eller så, det er ligesom din lille søster. Din fucking Jack, du tager metro igen, ikke? Metroexpress. Man kan jo ikke se, hvad der står. Kæft, hvor er den dårlig, mand. Det var bare shot, så... De venter bare, fuck. Kører frem. Jeg kører rundt. Tror du, de er op der nu, man godt kan køre frem? Ja, det gør de. De kører nu. Fuck, de er dumme. Hvad laver de? Ej. Du kommer bare her, fam. Lækkert makker. Jamen, tak for 2-3 hyggelige timer. Selv tak, mate. Vi ses, når du kommer tilbage til Randers. Vi ses i Randers på et eller andet tidspunkt. Skal vi streame for Randers af? Ja, 100 vi skal. Du må gerne komme til Randers og streame snart. Følg Alexander Husum på Twitch. Hey, vi ses. Alexander Husum, der er link. Men, jeg skal nå mit fly. Det flyver 10 over, og man skal gerne være der lige en halv time før. Og der er en halv time til, så... Jeg er far på. Vi ses. Hej. Legit, det er et sjældent syn, det her, mand. Der er helt tomt. Den er helt tom lufthavn. Nice. Så er der ikke noget vindetid. Tak. Chefen. Nå, jeg kan se, at jeg er med at redigere, så mangler jeg en slutning. Så der kommer en slutning her. Tak fordi I så med. I fucking dejlige. Vi ses. Hej.